Jeg er simpelthen så fucking pissetræt af jer to, mand. Dig, Mr. Double T 12-pack. Du sidder bare og drikker bajer, mand. Altså, man kan kraftedeme ikke forstå, hvad det er, du siger, mand. Og dig, Morten Barsk. Du der vist stået og blev en harsk her på det sidste. Hvis ikke I leverer nu. I laver en diss. I skal diss hinanden. For fanden. Ellers. Så ringer jeg fucking til Tempok. Jeg gider ikke det her mere. Morten Barsk. Sæt i gang. 1, 2, 3, 4. Hvem er det? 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 Tommy, Tommy boy, Tommy T, Tommy J. Den eneste rapper født baske all day. Tommy, Tommy dreng, får du set nogen patter? Nej, mand, vi leger bare far og datter. Jeg bliver tit spurgt, hvorfor er Tommy så ladet? Det er da klart, man næsten dybt i er fade. Men det er ikke noget, du skal tænke længe over. 4 tuber senere, og en mand sidder og sover. Privat chauffør i Stue Rex. Udenom den lygtepæl, Tommy, er du helt væk? Er din plan egentlig, Tommy, bare rim? Jeg valger helst en tur til Afrika og sniffe lim. Mumle rap, Tommy Joint, han er kongen. Men hvorfor har han skaldet manden kam i lommen? Slap af, mand. Tommy Joint, han er helt hård. Men Morten Barsk, han er bare lidt hård. Tommy Joint, han er helt hård. Men Morten Barsk, han er bare lidt hård. Tommy Joint er der helt, han kører rundt i Yaris og spiller pik med satan. Tag de fucking underbukser og gå hjem, Tommy. Det er slut.